Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og inden vi løfter sløret for noget af det, man i fodboldsprog vil kalde en transfer fra en anden podcast, så vil jeg godt lige huske med jer fantastiske lyttere om, at husk nu at følge os på Facebook, Instagram, YouTube, hvor vi også viser vores smukke ansigter, TikTok, og så huserer vi fra tid til anden på X og Threads. Men nu skal vi jo til det. Podcastens seneste transfer, det er jo ingen ringer end Big D, også bedre kendt som David. Velkommen til, David. Mange tak, Nikolaj. Det er rigtig hyggeligt at være med. Det er faktisk ved at være nogle år siden, jeg har snakket wrestling, så det er dejligt at komme ind og døbe fødderne lidt i bølgen en gang til. Jeg er jo rigtig talt i de baner indtil jeg lavede det her lille afsnit af podcasten, har jeg faktisk ikke snakket i de baner i næsten 4 år, så det er rigtig sjovt at være med igen, og det er hyggeligt. Men så er det jo også på tide. Altså, det er jo på tide at komme tilbage til rødderne. Ja, nu har jeg jo brugt det sidste lange tid på at sidde og diskutere amerikansk fodboldstatistik og yards per carry og hvad der er projektet point for de kommende sæsoner og projected rookies i. Så hvis det er interessant for nogen, så skal de bare sige til, og så skal vi nok sørge for, at de har mulighed for at høre lidt om det. Men David, kan du ikke prøve? Der er jo måske nogen til, jeg ved godt, det kan lyde usandsynligt, der er måske nogen, der ikke rigtig ved, hvem du egentlig er. Så kan du ikke lige sætte et par få ord på det? Jeg ved godt, det er svært, men kan du ikke prøve det mindst? Jeg forsøger at gøre det, som Kim han bad mig om i rigtig, rigtig mange år, hver gang jeg fik en live mic. Jeg forsøger at fatte mig lidt i korthed. Det er ikke lykkedes endnu. Jeg er tidligere DPW wrestler og mest tag team wrestler, er nok blevet set som. Har tidligere været tag team champ sammen med Cool Krede og Masterpiece Marcellus 2 gange. Wrestlede for Kims samme sted som for Kims banner der i cirka 13 år, tror jeg det gik hen og blev til sidst. Så man kan sige, at jeg nåede at få nogle år på banen inden for det. Ja, og så har jeg været wrestling fan siden 1988. Okay, jamen så er vi jo næsten på samme niveau. Jeg startede et år før dig, men jeg ved ikke, om det var det, jeg tænkte på, at det var der, det hele startede. Men lad os nu komme til det, vi skal snakke om. Den her episode kommer til at handle om Royal Rumble 2024. Og inden vi sådan kaster os over kartet, som jo er blevet, man kan sige, det er nok et af de mindste kort overhovedet hen over året, så skal vi prøve at snakke lidt om, hvad er det, der gør Royal Rumble specielt for os, og sådan generelt se. Og David, nu er du jo gæst og ny, så kan du ikke starte med at lægge ud, hvad er det, der gør Royal Rumble særligt for dig? For mig så handler det også om, at det var det første wrestlingkamp, jeg nogensinde så i mit liv. Det var den allerførste Royal Rumble i 1988, og det var der, jeg blev wrestling-fan. Og det betyder, at det altid har været noget, jeg har set frem til hver eneste år. Vi sad og så det sammen, da vi var børn, og vi blev ældre og ældre, for som jeg ser det sammen. Royal Rumble skulle altid ses sammen med nogen, der var med på. Og sidde og tælle ned og se alle de her overraskelses entrances, der kommer. Det er et fedt pay-per-view, det er fede events, det er fede kampe, det er altid noget helt specielt, der bliver hævet op af posen, når vi kommer til Royal Rumble. Jamen, fantastisk. Og Kim, hvad er det, der sådan ligesom trigger dig ved Royal Rumble, hvor det kilder de rigtige steder? Jamen, jeg kan jo godt lide det, fordi det kun er én gang om året, og jeg synes, det er et rigtig godt koncept, der er bygget sammen der af den kære Pat Patterson. Så jeg synes bare, jeg synes måske igen, det er lidt overkill, både med en mande og en dame Royal Rumble, der kan jeg godt synes, det lige er i overkanten. Men det er jo sådan, det er jo, der skal være både kvinde og mænd. Men jeg glæder mig hver år til en Royal Rumble. Altså, det er ligesom det, der sparker hvad skal man sige, over det gang, og bygger op til, hvad man ved, hvad der skal ske i WrestleMania. Så jeg synes, Royal Rumble, det er nok den næststørste, efter min mening, af dem, jeg glæder mig til at se. Jamen, super interessant. Og Martin, hvad er det, der gør Royal Rumble særligt for dig? Jamen, jeg tror bare, det er jo en meget unik event. Du vil jo ikke kunne afholde den
lad os sige, månedlig eller lignende, det vil simpelthen bare løbe ud i sandet, så vil det blive meget, meget ordinært. Bare selve koordinationen af for alle tingene til at hænge sammen. Jeg husker det ikke så klart fra selv, da jeg var yngre og så wrestling, fordi at der fik man jo som regel ikke, hvad hedder det, pay-per-view-karten at se. Det fik jeg i hvert fald ikke, da jeg var helt lille. Så der fik man kun lov at se nogle clips. Men det fik man jo så lov til senere, og det er jo interessant at se, hvordan det har udviklet sig til egentlig bare, ja, hvad var den første? Så var der 20 mand, der stod og bankede hinanden i ringen til, hvor vi er nu, hvor der er veludtænkte spots, og der er nærmest de her gimmicks, som man har fulgt på alle rumbles, altså alle ved, hvad Kofi Kingston for eksempel, alle ved, at han prøver at lave et eller andet vildt move for ikke at blive elimineret ud af ringen, og en masse andre ting, så... Så det er jo virkelig, det er blevet sin helt egen lille, sit helt eget lille mikrokosmos, også inden for wrestling, altså selve Royal Rumble i WWE. Jamen, så kan jeg jo supplere, I har jo sagt det meget godt i forhold til, hvad Royal Rumble er, men jeg tror, den der fornemmelse af, når du hører klokken tælle ned, når du ser den der nedtælling, og så du får den der, og så der lige går de der par sekunder, og så kommer wrestleren ud. Den der spænding, det er sådan lidt ligesom, at jamen det ved jeg ikke, som at åbne med julegaver, da man var lille, man sidder og glæder sig til at se, hvad kommer der ud fra forhængen. Og det er den der, det er det der, som du rigtigt nok siger, Kim, det der med at få startet wrestling-sæsonen. Nu går den ligesom i gang. Nyt år, nye historier. Vi skal til at på vej til WrestleMania, og den der fornemmelse, man bare kan huske, hvor de står og peger op på skiltet, når de har vundet Rumble, det er jo et helt unikt øjeblik på den måde, det kan gøre det. Men en ting er jo, hvad vi sådan synes om Royal Rumble. Og Kim, hvis du skal sætte lidt ord på historien bag Royal Rumble, hvad er det sådan nogle øjeblikker i historien, du ligesom kan huske? Jamen altså, for mig er Royal Rumble sådan lidt specielt, fordi igen, jeg har wrestlet med to, der har vundet Royal Rumble. Det synes jeg også er rigtig cool. Det bliver vi lige nødt til at få sat nogle... lad os lige få de navne på bordet, Kim. Jamen, det er jo Hacksaw Jim Duggan, og så selvfølgelig Drew McIntyre. Så det er jo, synes jeg, der er rimelig cool at have prøvet også. Men jeg synes faktisk, som Martin også siger, jeg ved ikke helt, om vi er i samme årrække, men jeg må indrømme, de første Royal Rumbles, jeg var faktisk... Den første Royal Rumble, jeg kan huske, jeg sådan rigtig lå mærke til, det var faktisk, fordi Hulk Hogan smed Mr. Perfect ud som den aller sidste, og jeg var så pisse sur over, at han ikke vandt den. Så ja, det er faktisk den første, jeg sådan kan huske, hvor jeg tænkte, at Royal Rumble er alligevel noget specielt sådan, fordi i starten var det jo ikke sådan, det var jo ikke kæmpestort, og der var ikke, man vandt bare en Royal Rumble, der var ikke rigtig noget WrestleMania, der var ikke nogen titelkamp, altså det synes jeg, det er det fede, de har bygget på. Det er, at vinderen får lov til at vælge sin kamp til WrestleMania. David, men altså, klart igen, den bedste Royal Rumble, synes jeg stadigvæk, 92, Ric Flair vinder. Og det er jo så nok den, jeg er nødt til at nævne, når vi kommer til mig nu, fordi at, det er faktisk der, hvor titlen er på spil, i, så vidt jeg husker tilbage, Rumble der, i 1992, hvor der virkelig også var kommet noget på spil der. Det var også, altså det var også en af dem, jeg husker rigtig godt. Jeg husker jo selvfølgelig Hacksaw og Jim Duggan der, som jeg også husker, Kim han har wrestlet mod. og det var et fedt øjeblik, men der synes jeg jo, at den, der skilte sig allermest ud i den rumble, det har jeg vist også nævnt før, at det var jo Bret Hart, som fik lov til at være co-winner med Lex Luger sidenhen i 94, hvor de rammer gulvet på samtidig. Og det er inden for splitsekunder, de rammer gulvet samtidig. Det er jo helt fantastisk koordineret der. Og en fed slutning, de får sig sammen. Men altså, hvis vi skal have noget sjove lille små fakta på banen her, så er det jo, at den person, der faktisk har været runner-up flest gange i Royal Rumble, det er faktisk manden, som nu har holdt titlen. Hvor længe er det? 1000 dage, eller hvad er det, vi er oppe på? Er det 1200? Er det? Over 1200, tror jeg. Over 1200, jamen, det er jo helt sindssygt. Men det er sådan set ham, der har været runner-up flest gange. Han har været elimineret som sidste mand 4 gange. Altså, det er... I Royal Rumble, der ser vi enten nutidens eller fremtidens stjerner. Jeg husker i 2005, hvor vi ser
Vi ser Batista, han går hen og vinder her, hvor han eliminerer John Cena til sidst. De sidste fire, de har derinde, det er Edge, Mysterio, Batista og Cena. Inden de alle fire kommer helt op på toppen og bliver bliver main eventers, hvor det også er Ray, der vinder året efter der. Altså, og det, Cena var den helt store, det helt store navn. Batista var det helt store navn, og Edge var også på vej frem, og de blev verdensstjerner. Altså, Royal Rumble viser os, hvem er det, der er det lige nu, og hvem er det, der bliver det lige om lidt. Og det er jo helt sikkert nogle af de ting, vi også kommer til at snakke om, når vi skal snakke om de to Rumbles, fordi der er jo netop nogle rigtig spændende momenter, vi kan hive frem også, hvad for nogle storylines og noget, vi ser. Men Martin, har du nogle ting, du lige vil putte på i forhold til, hvad de to kloge hoveder har sagt? Han har totalt med spilkabrider, som ikke kan høre ham. Nej, jeg tror bare ikke, jeg får for stå oplægget. I var altså bare meget begejstrede, det var jo fedt. Nå, jamen, det var fordi, lyden var væk, så vi kan lige prøve igen, Martin. Har du noget, du vil supplere de to kloge hoveder med? Jamen, nej, ikke noget specielt. Jeg tænker, at vi bare hopper ind i sagerne. På nærmest selvfølgelig var alt muligt sjov fakta, som David lige kom med. Nå, jamen, jeg synes jo, nu bliver jeg jo nødt til, nu har jeg jo været forsvindende stille indtil nu, jeg bliver jo nødt til at hive Hulk Hogan og The Ultimate Warrior frem. Altså, jeg sad og tænkte, jeg blev næsten helt ked af det, da hverken du, David, eller Kim var inde på den del. Det synes jeg altså var et stort øjeblik. Jeg vil ønske, jeg kunne vise dig min skærm, fordi jeg sidder ved tre skærme lige nu, og den ene af dem er billedet af Hogan og Ultimate Warrior, der sidder der okay. Står over for hinanden. Så det ja, moment blev ødelagt for mig, fordi Sydney Lee har det med i blodet, sved og springskaller. Ja, der har jeg ikke set det lort. Jeg vidste, jeg sad bare og ventede på, hvornår den kom, Kim. Jeg synes, det tog alt for lang tid. Altså, jeg synes ellers, jeg har forsøgt at glemme det. For da, jeg tror bare, vi begge to er målløse over, at du kaldte os for kloge hoveder. Jamen, jeg kunne godt se, jeg kunne godt... Jeg blev for, altså, jeg er i hvert fald målløse over, at du kaldte David kloge hoved. Det ved jeg ikke. Det kan vi altid diskutere, ja. Men altså, lad os kaste os ud i det, fordi vi har jo et utroligt stort kart, vi skal igennem, eller i hvert fald noget. Og jeg synes egentlig, jeg har prøvet at sætte op sådan i forhold til, hvad for en rækkefølge, jeg tror, kampene bliver afviklet i. Og jeg synes egentlig bare, vi skal kaste os ud af det, Martin. Nu har du sådan været skjult lidt på bagkant, så kan du ikke starte med, at vi tager kvindernes Royal Rumble? Jo, lad mig da lige prøve at kigge hernede. Jeg er lidt usikker på... hvordan du vil have, hvor fremgangsmåden er i det. Vil du gerne snakke deltager, eller ting, der kommer til at ske, eller vil du gerne bare både have deltager, vinderen på bordet? Deltager, ting, der kommer til at ske, og vinderen, og eventuelt storylines, der kunne være interessante. Ja, men altså, jeg tænker, at en ting, der kommer til at ske i den her Rumble, det er, at jeg tror, det kommer til at blive Jade Cargills debut for WWE. Det er jeg ret, ret sikker på. Det er i hvert fald en ting, jeg godt kan smide i posen. Og så tror jeg er lidt usikker på, hvem den sidste af dem, der er tilbage i ringen, men jeg tror, at vi kommer til at slutte med Bailey, Becky Lynch og Bianca Belair kommer i hvert fald til at være tre af de sidste. Selvom det er sjovt nok også, at nogle af dem, der er announced, så tror jeg også, at det kommer til at være dem, der er sidst tilbage. Munder det så også bliver Jade Cargill, kunne måske godt være den fjerde person, for ligesom at sælge hende kæmpe stort, som de sidste fire. Interessant. Kim, hvad er dit bud på den her for kvindernes? Nu ved jeg jo godt, du ikke er så vild med kvindernes Royal Rumble generelt set, men nu når jeg ikke, tvinger dig til at komme det er med ikke, noget. Fordi jeg er så meget imod den. Jeg synes bare, to Rumbles, du ved, på kort tid, det er lidt overkill efter min mening, men altså, ja, det er jo sådan, der. Men altså, min tidlig favorit, det var faktisk Bailey, men jeg synes ikke rigtigt, de har gjort det store ud af hende her til, op til Rumble, så jeg tror desværre ikke rigtigt, hun vinder. Jeg tror egentlig, ja, jeg har egentlig meget, jeg vil egentlig godt give Martin ret i det, han siger, det lyder ganske fornuftigt. Jeg tror, altså hvis jeg skal komme med en vinder, så tror jeg, Becky Lynch vinder.
Men altså, ja, ja, interessant. Jeg er meget enig. Det er også hende, jeg tror, der går med sejr. Det er det, det virker, som om der er bygget op til. Jamen David, skulle vi nu ikke få en anden vinkel på det? Nu sidder de to og bliver så enige. Jamen altså, nu, jeg sad med bonusnevøen her i weekenden, fordi vi havde nogle familiefødselsdage, og han er kæmpe stor wrestling-fan, han er en kæmpe WWE-fan, Elias der. Og han er faktisk enig med de to herrer i, at han tror på Becky Lynch, fordi han mener, hun ville passe godt til Rhea Ripley. Men, og jeg er faktisk enig med Martin i, at jeg tror, at det her, vi ser Jade Cargill ind, og jeg tror faktisk også, at det her, den store overraskelse, så bliver hun faktisk på hen og vinder den. Hun ser super godt ud på en plakat, og skal vi gøre noget rigtig interessant på vej til WrestleMania, så efter hvad jeg har set, for jeg har jo nemlig set en hel del AEW, jeg har set en hel del Jade Cargill, så kan hun godt bære sådan en tur op til, og det vil være rigtig spændende at se en person debutere og så køre hele vejen til WrestleMania. Så jeg tror, jeg kaster min hat på, at det er Jade Cargill og siger, at Elias bonusnevøen og de to unge herrer dernede kommer til at tage fejl. Men hvis vi nu, det har vi ikke været, det var de to andre ikke så meget inde på, men hvis vi nu tager nogle af de storylines, der kunne være interessante at bringe i spil her, fordi der er jo masser af muligheder, som jeg i hvert fald ser, ellers skal jeg nok komme med et par stykker, men altså, vi kommer jo til at se Becky Lynch og Nia Jax, det er jo blevet afsløret heroppe til, at de skal til at slå hovederne sammen. Det så vi jo på Raw i mandags, at det kommer til at være i fokus. Og det er også en af grunden til, at jeg tror, at det ikke bliver Becky Lynch, for jeg tror, at det er fordi, de skal have en kamp op til WrestleMania. Så jeg tror, at den feud kommer til at koste Becky Lynch pladsen. Jamen interessant. Altså, det er lidt skræmmende, fordi jeg ved, at Kim han bliver nærmest ham, når jeg siger det. Men jeg er faktisk enig med både Kim og Martin. Jeg tror også, det bliver Becky Lynch. Fordi jeg synes, der er så meget, der peger i den retning i forhold til opbygningen af det, i forhold til den måde, hun er blevet bragt i spil, i forhold til, at hun skal komme til at se rigtig godt ud, når hun vipper Nia Jax over sammen med et par stykker andre. Der kunne jeg forestille mig modsat. Jeg er mere i tvivl om Jade Cargill. Jeg tror, hun kommer ind, men om hun er blandt de sidste fire. Jeg kunne sagtens se Becky Lynch, Bianca Belair, Bayley, vip Nia Jax over som de fire sidste, for ligesom at få det der store monster, og så se Nia Jax komme ind og steamroll henover en masse. Herunder en af de nye store overraskelser, at Trish Stratus dukker op igen, så vi kan få lidt mellem hende og Becky Lynch. Altså også, så vi får lidt kønt at kigge på. Det vil jeg absolut ikke have noget imod. Og så kunne jeg sagtens se den anden del, jeg også kunne se, der kunne være interessant, som jeg synes, der ligger og ulmer nu. Lad os nu få Bayley mod Io Sky til Mania. Altså, den ligger og ulmer stille og roligt. Der har været hele tiden stikpiller i den ene og den anden retning, og lad så Bayley tage bæltet fra Io Sky. Det kunne være for at give hende det sidste store øjeblik på den største scene af dem alle. Det er i hvert fald en af de muligheder. Jeg kunne sagtens se, jeg håber da også, at Jade Cargill kommer i spil, men hvordan? Jeg ved ikke, jeg føler bare ikke helt, modsat dig, David, at hun er helt klar til at kunne bære den hele vejen til Benja. Det tror jeg ikke, de tør satse på hende endnu. Jeg tror simpelthen ikke, de er så modige. Hun er en rigtig eller klog. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det modig. Jeg vil nok mere bare kalde det klog, måske. Jeg ikke har satse på hende. Jeg tænker ikke, at det er en kvindefeud, der kommer til at bære billetsalget derop til. Men det kunne jo være rigtig interessant. Og hun er en rigtig dygtig worker. Og hun har lukket, hun har styrken, hun har også teknikken. Hun er rigtig... Altså, Det kunne være spændende. De skaber stjerner i den her kamp, og jeg tror på, jeg vil gå mod bookmakerne og sige, og sætte, jeg vil godt sætte en sodavand på det. Jamen, interessant. Altså, jeg synes, der er mange muligheder i den her, der er mange overraskelser, og lad os få et par gode af dem. Hvis I skal lige hurtigt, den største overraskelse i kvindernes Rumble, hvad bliver det, Martin? Jeg har egentlig ikke rigtig specielt lyst til, det sker, fordi jeg så hellere, hun gerne kom over AEW, men jeg kunne godt forvente, at de måske havde hyret Sasha Banks ind ad en bagdør. Hvad siger du, Kim?
Jamen, hvad er det, hun hedder? Nej, fanden hedder hun? Naomi. Jimmy Usos kone, hvad fanden er det, når jeg glemmer, hun hedder? Trinity Fatu, a.k.a. Naomi. Ja, nej, det var Naomi, okay. Jamen, jeg tror helt sikkert, så vidt jeg har forstået, så hun i hvert fald er ude af TNA og klar, så jeg tror i hvert fald, hun kommer ind også. Jeg må være forholde mig 100% enig med Martin her. Jeg tror også på at se Sasha Banks komme ind som en stor surprise, og især her op til WrestleMania få noget, en god plads deri. Men det, jeg tror, den store surprise, tror jeg nemlig bliver, fordi jeg bliver med at slå på min lille tromme her. Jeg tror ikke, de behøver 3 til at eliminere Nia Jax. Jeg tror, det bliver Jade, som er stærk nok. Mm. Ja, okay. Det vil være et stort øjeblik, eller Hogan, der body slammer og Andre the Giant. Det er der store øjeblik af den her muskelbund, der griber den her kæmpe kolonorme kvinde og smider hende ud. Det vil i hvert fald være en måde også at få bragt Jade Cargill ordentligt i spil. Og derfor ser jeg heller ikke nødvendigvis, hun behøver at være blandt de sidste 4. Men lad os nu se. Jeg tror, at jeg tror, jeg synes, der er mange muligheder. Jeg tror, vi ser et blast from the past. Måske kunne en AJ Lee måske blive bragt i spil, hvem ved. Jeg tror, der kommer et eller andet fra fortiden. Jeg synes, der har været Molly Holly, har også rumsteret lidt fra tid til anden. Så jeg tror, der kommer et eller andet. Molly Holly har jo ikke været med i samtlige Royal Rumbles. Så jo, men en stor overraskelse, synes jeg. Ja. Men altså, det er jo stadigvæk en. Ja, okay, Kim, jeg ved det godt. Det er måske ikke den største overraskelse, men det sådan skal det opfattes. Der kommer et blast from the past, tror jeg, i form af en af de tidligere, men hvem det lige bliver. Men der er vist ingen tvivl om, der er stor enighed om, at vi peger på Becky Lynch. Så du bliver lidt nedstemt her, David. Men lad os komme videre. Liv Morgan laver en entry. Det vil overraske mig rigtig meget, hvis hun ikke var med. Jamen, det ved jeg ikke. Kan hun komme ud af togen? Altså, når hun frem til stadion. Jeg er sgu ikke sikker på, at hun kan finde vej. Der er toget på den vej, hun kører. Men der er også en tradition for, at sidst elimineret året før har en feature-rolle de fleste år i det efterfølgende Rumble, så der kan jeg faktisk godt følge Liv Morgan der. Altså, hvis hun er i stand til det. Hun skulle være clearet for hvad jeg kan forstå på det hele, men Lad os se. Jamen, lad os bevæge os hastigt videre. Kevin Owens mod Logan Paul. Kim, den synes jeg, du skal have lov til at kaste over igen. Ja, men jeg vil undre mig, hvis Logan Paul ikke forsvarer titlen og har den med til WrestleMania. Men hvad jeg lige umiddelbart så tror jeg faktisk, han så stærkest ud over for Kevin Owens her til, var det, jeg tror det var Raw, kan det passe? Eller var det SmackDown, eller andet? Så det forvirrede mig lidt, fordi de plejede altid at gøre det lidt sådan, jamen, den der står stærkest lige inden Premier Live-eventen plejer også at tabe, kan man næsten sige, så synes jeg tit, det sker. Men altså, jeg tror helt sikkert, at Logan Paul, han vinder. Hvad er det, der er sådan, hvis du sådan skal sige, hvordan tror du, de vil bygge kampen op? Fordi det er jo to vidt forskellige stilarter. Jeg ved det sgu ikke, altså. Det bliver sådan lidt. Jeg tror egentlig, Logan Paul vil passe meget godt til Kevin Owens. Sådan lidt, de er ikke bange for at give den gas. Altså, jeg tror egentlig, den kan blive ret underholdende og sjov. Jeg tror, det bliver sådan lidt mange moves Ring of Honor-stilen, som Kevin Owens ligesom kører fra gamle dage, bliver sådan noget, du ved, mange moves. Spændende. Men altså, det er ikke sådan en kamp, jeg synes, der har, jeg synes ikke, opbygningen har været specielt god eller noget. Jeg synes egentlig ikke rigtig sådan, der har, ja. Lidt halvfæsen, synes jeg. David, hvis du skulle supplere den gamle mand lidt. Kloge mand, jeg mener. Flow, mand. Undskyld. Edit point. Ja. Den gamle mand var det, vi blev enige om at kalde ham. Yes, jamen, så er jeg faktisk enig. Det er jeg, fordi at, og det var også, altså det er det ikke også for tidligt for mig at miste den her titel,
Og han er et stort navn i forhold til internetfans, han er stor i social media, han er et navn, der er rigtig god til at promovere, og på vej op mod det største WrestleMania i 10 år, så har de brug for, at den titel den sidder fast klæbet omkring livet på ham, og så han kan sælge nogle energidrik. Jeg tror også, det bliver en spotfest, fordi Kevin Owens er rigtig god til at lave de her kampe med de her high-flying spot-wrestlere, og det er han god til at være, så jeg tror faktisk måske, det kan blive en rigtig underholdende kamp, på trods af, som Kim også påpeger, at opbygningen har været lidt low-key, synes jeg. Martin, hvordan ser du den her kamp? Jamen, jeg ser det også som en rigtig, rigtig godt matchup. Jeg tror, at Kevin Owens, han kan sælge røven ud af bukserne og få Logan Paul til at ligne en million, og det er også derfor, de har kørt de to sammen. Jeg tænker lidt, om det måske bare bliver sådan en helt straight singleskamp. Jeg tror absolut, at Logan Paul retainer, men den er jo lidt spøjs på kortet, fordi der er to rumbles, det vil sige 2x30 mennesker, og så har vi den her Fatal 4-way, hvor der også kommer til at ske en masse. Og man prøver måske at putte noget ekstra ind i kampen. Jeg ved ikke, om det skal være noget Logan Paul gimmicky, eller om man måske starter noget op. Altså der, hvis for eksempel, at Logan Paul han skal holde bæltet ind til WrestleMania, og man vil bruge det her til, at der er nogen, der laver noget interference, eller et eller andet gejl, der kan trække det videre. Det er ligesom, hvis det her det er bare en one-on-one singles-kamp, det virker lidt underligt på så sparsomt lidt kort. Man tænker lidt, der skal ske noget specielt, ikke? Jamen, det er der ikke nogen tvivl om, men jeg tror også, der er flere ting nu. Det seneste nye er jo, at Logan Paul, han faktisk har forlænget nu, og han har forlænget i den forstand sin kontrakt at for flere år, og han nu går fuldtid med wrestling. At det går fra ikke at være sådan et hobbyprojekt, men at han går fuldt ind i det, og hans eneste video, han lagde op, det var fra træning fra Performance Center, hvor han har været godt i gang med at løbe i rebene. Så jeg tror også, at jeg er meget enig med den vurdering. Jeg tror også, der bliver nødt til, Martin, især det du siger, der bliver nødt til at blive bragt et eller andet i spil, der giver den her kamp noget kant, der giver en vinkel på kampen, som gør det klart, eller får det til at starte en eller anden storyline for Logan Paul frem mod WrestleMania. Det kan være en eller anden, der er den ene, eller et run-in, eller et eller andet, der sker, hvor man tænker, okay, det er ham her, Logan Paul, ligesom skal fight op imod frem mod Mania. Og det bliver interessant at se, hvad de har tænkt sig, fordi der har jo i Logan Pauls kampe altid været rigtig heel-agtig, hvor nogle af hans såkaldte crew-members kommer ind og lægger knogjern eller andre ting, som ligesom får at hjælpe ham. Så der kommer helt sikkert et rigtig sleazy finish fra ham, måske et roll-up, eller et eller andet, hvor han holder i rebet, eller et eller andet, der giver det her finish en et eller andet særlig vinkel. Men, jungletrummerne siger jo, at det højst sandsynligt på WrestleMania vil blive for eksempel Logan Paul mod LA Knight. Han kommer nok ikke til at involvere sig i den her kamp, men det kunne måske være et storybeat på en eller anden måde, der lidt hen til det, til at bygge det op. Ja, det kunne jeg sagtens se, at den går hen mod LA Knight. Det vil i hvert fald være rigtig oplagt, synes jeg. Lad os bevæge os hurtigt videre til Fatal 4-Way. Og Martin, den synes jeg, du skal have lov til at starte, og så David, så starter du ved Mændenes Rumble. Ja. Altså, jeg kan jo lige så godt melde den med det samme, at jeg tror 100% af Roman Reigns, han retainer. Hvor meget interference der bliver, det ved jeg ikke. Altså, faktisk er jeg er jo gået lidt kold på Bloodline-historien. Han har vel stadigvæk Solo Sikoa med på sin banehalvdel, ikke? Jo, og Jimmy Uso. Ja, jeg har hørt, at de har overvejet at tage en papfigur med ind, fordi de har hørt, det sådan stort hit. Ja, nej, men papfiguren den er lige blevet aflivet, og der er kommet en ny papfigur. Så skal Roman wrestle mod sig selv, fordi det bliver årets kamp, så. Altså, prøv at høre, hvis han vil gøre det, så vil det bryde så meget karakter.
De halverer simpelthen udgifterne. Det er pisse smart, faktisk. Altså, jeg vil være totalt nede med det. Det vil bryde hans karakter, det vil kun være sundt. Jeg tror, at Roman Reigns, han retainer. Der kommer selvfølgelig til at være noget tease med Randy Orton og The Legend Killer. Det kan egentlig være, det er det, der måske bliver finishen af Roman. Han får lov til at, at pinde Randy Orton til sidst. Så nu er han den nye Legend Killer, fordi han tog Legend Killeren ud, tænker jeg. Interessant, interessant. David, hvordan ser du den her Fatal 4-Way? Også lige en ting, nu er du jo tidligere wrestler. Hvad er det, der også er vigtigt for at få en god Fatal 4-Way? Det er, at man hele tiden holder action i fokus. Det er, at man ikke får en masse døde øjeblikke, hvor der pludselig sker noget for mig. Altså, publikum skal kunne følge med i, hvad der foregår. Og det, der kan være farligt, det er, at de begynder at løbe op igennem publikum og forsvinde den vej, og sker for meget på en gang, så kameraerne slet ikke følge med. Så det handler jo om at få de rigtige ting i fokus. Det, at de har noget interference her, vil gøre sådan, at de vil kunne, at Roman og hans lille bloodline vil kunne styre kampen og styre det sådan, at de kan dirigere de rigtige folk i fokus, så der ikke er for mange, der hele tiden tover rundt og måske smadrer rytmen af kampen. De har muligheden for, også som en god heel, at kunne kalde kampen og holde den fokuseret. Det er jo det, der er rigtig stærkt. Det er, når du har en stærk heel, der med nogle folk ringside kan styre kampen på den måde. Og ja, Roman, han skal da retain den her. Det er da ikke her, han skal da overhovedet ikke tabe den til Royal Rumble med det lange streak, han har kørende. Så det er jeg jo helt enig i. Jeg tror dog, at det er AJ Styles, der kommer til at æde pindet. Kim, hvordan ser du den her 4-way? Jamen, nok det samme måde som de andre. Altså, der er ingen tvivl om, at Roman, han taber i hvert fald ikke titlen her overhovedet. Og så vil jeg så komme med en lidt speciel finish. Jeg tror, han stacker dem alle tre og pinder dem alle sammen. Okay. Den er radikal, men kommer folk så ikke til at se lidt for dårligt ud? Det ved jeg ikke, Jørgen. Det har han jo gjort ved alle dem, der er rundt af AEW og Daniel Bryan og hvad fanden de hedder. Ikke? Så tænker, det trænger han til at gøre igen lige. Så du mener, han sender... Bare lige sådan, jeg forstår det helt rigtigt, Kim. Det, du egentlig sidder og siger nu, det er LA Knight, AJ Styles og Randy Orton, de er på vej til AEW. Det kan godt tænkes, ja. Ja, de efter Roman Reigns har lavet bogen. De er nogle ældre herrer, og de kan godt tjene en masse penge derovre, ikke? Ja. Ja, LA Knight, så ham, de er i gang med at bygge op til at være en kæmpestor ting, en mega karismatisk person på mic'en, vil de sende til AEW. Altså, de er nødt til at få nogle tilskuere derovre, så har de jo ikke nogen konkurrenter længere, men det er jo... Jeg så deres sidste show, der var under 1.500 mennesker, altså de er jo nødt til at gøre et eller andet, for fanden. Der er jo nærmest nødt til at spille penge i lortet. Du har læst om det sidste show, du har ikke set det sidste show, Kim. Nej, lige præcis. Jeg læser om det, jeg gider sgu ikke se det lort, det har jeg sagt. Det vil jeg faktisk, som en person, som jeg ved, du godt kan lide at se noget wrestling-psykologi, så er noget af det, der foregår derovre, faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg kan godt anbefale, at man giver det et kig. Der er god wrestling-psykologi. Jeg har prøvet det tre gange, og alle tre gange har jeg rystet på hovedet og slukket. Vi har prøvet at overbevise om længe, David. Det er som at snakke ind i en mur. David, jeg tror, han har trauma for dengang, jeg tvang ham til at se det var det længste lort, jeg nogensinde har set, ja. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet en så sur mand i så lang tid, altså på en podcast, som dengang. Altså, til gengæld, det er stadigvæk. Ja, til gengæld begyndte at få ham til at grine af nogle af storylinesene, så det kan ikke være helt galt. Nej. Det må også godt være lidt Orange Cassidy en gang imellem. Det må det altså godt. Helvedes ja. Helvedes ja. Ja. Kim, han kan godt få lidt freshly squeezed, ikke? Uden at det skader ham. Det tænker jeg, han kunne have lidt godt af. Men skal vi ikke bevæge os videre til main eventen, David? Men mindre I kan få Kim ind i midten, og vi skal give ham en krammer, så, så er vi nok med til det. Ja, han kan få et lille nus på kinden, kan han. Det... Okay, main eventen, den helt store kamp, den vi alle sammen glæder os til, fordi den er mega fed.
Og folk bliver ved med at sige CM Punk, og det skal de simpelthen have lov til at sige. Jeg tror ikke, det er CM Punk, af den ene simple grund, at han har ikke brug for det. Han har ikke brug for det. Han kan sagtens vandre ind i en, en main event alligevel. Jeg tror, på grund af den skade, som er sket for nylig, så tænker jeg, at de har brug for at få pillet bæltet af Seth Rollins til Mania. Og det kan godt være, at han har fået sådan en fin skinne på. Han kan godt stå og gå og til dels måske løbe lidt på det, men den knæ der, det skal opereres. Og så snart det bliver opereret, så er han på sidelinjen et godt stykke tid. Så de skal have pilten af ham. Så det sekund, han blev skadet, der tror jeg, det ændrer sig. Jeg ville nok have sagt CM Punk eller Cody Rhodes, hvis I havde spurgt mig, før den skade den kom frem. Men nu siger jeg en mand, som jeg egentlig aldrig har været specielt stor fan af personligt, men som jeg godt kan anerkende arbejdsindsatsen. Og jeg siger Gunther. Han er en dygtig worker, og han var sidst mand eliminated sidste år. Han går lige nu med Intercontinental title omkring livet, som er en titel, der er med til at push folk lidt opad. Det er det helt rigtige tidspunkt at smide her, og det vil kunne åbne op for, at der er noget give and take med for eksempel ham og Cody, især fordi at Cody eliminerede ham sidste år, og med CM Punk, der kommer ind omkring, man vil endda kunne lave helt op til en fatal four-way, også for at kunne få dækket Seth Rollins' skade lidt ind, og få den gemt lidt væk, så den ikke kommer til at fylde det hele, og så få lavet en rigtig, rigtig fed titelkamp, med nogle rigtig, rigtig dygtige workere op til Mania. Så jeg kommer til at sige Gunther. Og hvis nu du skal komme med et vildt bud på en return, en return eller bare en surprise? Ja, du vælger et surprise return. Så vælger jeg surprise i stedet for return, fordi, og jeg vil have det, fordi jeg er en AEW elsker MJF. Og at jeg vil græde, fordi jeg er bange for, at han drukner derovre. Jeg er simpelthen bange for, at han drukner i så mange navne, de har kørende op til så stort et show. Men han er et rigtig hot navn lige nu, og han har jo selv gået og kaldt det i lang tid. The Bidding War of 2024 har han jo sagt i flere år, og han har selv kaldt, at at det var hans mål at rykke til WWE i starten af 24. Så jeg siger MJF som den store overraskelse, der dukker op. Og så kan Kim også få lov til at se, hvad han faktisk kan. En old school Ric Flair-stil wrestler, David, lad nu være med at vifte den røde klud foran tyren, ikke? Altså, han bliver bare hisset til sidst. Du kan se, han begynder at sidde og gnide sig i øjnene og træt. Så jeg synes lige, inden Kim er færdig med at sunde sig over det, det er jo chok, David, du smed på bordet. Så synes jeg, Martin, egentlig, du lige skal sørge for at vække om endnu mere bjørnen sover, eller hvad man kan kalde det, ikke? Ja, det er skidt, når Martin han er faktisk den klogeste på podcasten af de tre, jeg sidder sammen med, så... Men Kim, prøv at høre, der er så meget kærlighed fra os andre. Jamen, altså, hvis Kim virkelig ikke kan lide AEW, og han mener, at de virkelig har brug for noget star, eller han mener, at deres star power er ved at falde fra hinanden derovre, og så vil det jo være dødstødet at fjerne deres største navn, som er MJF. Det vil jo være dødstødet til, det vil virkelig skade AEW-brandet, hvis han dukker op i WWE. Jamen, var det ikke, mens han var champ, de er gået nedad? Eller er det bare mig, der tager fejl? De er jo ufattelig gode salg, seertal. Det kan være, at der er nogle folk, der sammenligner det med WWE-tal, men hvis du kigger på de generelle tv-tal i forhold til alle de andre programmer på de kanaler, de ligger på, så ligger de helt i toppen. Så er der ikke noget klæde. Nu ved jeg, at det er... hvad fanden er det program hedder? Det er et eller andet program med nogle nørder, der kommer lige inden Dynamite. Og det ligger meget højere i seertal, og det er jo, hvad det 10 år siden serien nærmest stoppede. Det er bare sådan en genudsendelse, der kører. Er det Big Bang Theory, du mener? Ja, Big Bang Theory, ikke? Altså, de har jo større, altså, den har stadigvæk større seertal, end AEW har. Det er bare sådan en genudsendelse, der kører før. Men AEW's tal er opadgående, og mange af de seertal, online streaming, der har de rigtig gode tal. Og så skal du også tænke på, at Big Bang Theory var jo den mest sete, sitcom på tv, da den kørte. Så det er jo på niveau som, Friends.
Det vil være det samme som at sætte den op mod Friends for mange folk i en yngre aldersgruppe. Eller Seinfeld. Ja, præcis. Så det er slet ikke målbart, det der. Jeg tror lige for... Du sagde, de lå ligesom de andre programmer. Altså, det gør de jo ikke. De kan engang slå en fucking gammel serie på 10. Dem måler de jo ikke med. Det gør de jo faktisk, fordi den kører jo faktisk ind over AEW. Det starter jo altid senere. De får jo faktisk næsten 200.000 i det første kvarter af deres målninger. Hvis du tog de målninger fra, og så det, de kører over, som de altid lige kører de der 4-5 minutter over, ikke? Hvis du tog det fra, og det er jo det, folk sidder, dem, der er med for Big Bang Theory, de sidder jo lige, de har stadigvæk tændt, når Dynamite går i gang. Dem får de lige med, de ser. Og så går de lige 2 minutter over, så får de lige dem med, der er koblet ind for at se det næste program. Hvis du kobler alle dem frem, så er der altså igen, der ser tal ved at være sindssyge ringe. Jeg sender en sølvpapirshat med posten, Kim. Men prøv at høre. Er det ikke også noget med, hvor mange nye tv-aftaler de har fået? Jeg tror, de skal være glade for, at Raw har skiftet over på Netflix, fordi det giver dem da lidt større chance, så er der ikke så meget konkurrence på tv-kanalerne. Fordi lige nu, der har de da ikke en skid, jo. Er det ikke først til 2025, de skifter over til Netflix? Jo. Ja. Men det er meget af deres fanbase, der følger med i streamingen. Det der online-univers er jo blevet helt sindssygt. Det er mange, der streamer. Men lad os prøve at gå lidt tilbage på sporet, Kim, fordi nu afbryder jeg og sætter dig på mute, inden at der går fuldstændig balalaika i den. Og David, super gode betragtninger. Lille afstikker, og det er dejligt at vide, Kim, at du følger med i AEW. Det er fantastisk. Martin, jeg synes, du skal bygge videre på Davids rigtig gode betragtninger til mændenes Royal Rumble. Og så... Jeg tror ikke, der kommer nogen store overraskelser. Jeg tror, at t-shirt-tallet kommer til at dominere udfaldet, og de lader den falde på CM Punk, fordi han bare skal køres helt op. Det er surt for Cody Rhodes, fordi jeg tror, at han bliver tabt på sidelinjen nu, gang på gang, så man er blevet gang på gang, og det er lidt ærgerligt, men jeg tror ikke, han vinder den, fordi det er sådan, der er ikke rigtig nok for promotion at vinde. Og jeg synes, han har kørt lidt død. Overraskelser? Jeg tror ikke på MJF. Det vil simpelthen være underligt at gå for en, der har kreativ kontrol, og se de storylines, han selv har fået lov at kreere derover, og så går over et firma, hvor han højst sandsynligt ikke får noget at sige overhovedet. Overraskelse? Okada? Måske? Det skulle være fordi, at WWE vil sælge ham rigtig stort, fordi han er ikke kendt af WWE-fansene, men hvis de kunne formå at sælge ham kæmpe, kæmpe stort fra kommentatorbåsen, så tror jeg måske, at han godt kunne være en, der bliver smidt i spil. Men Okada har jo kontrakt og kampe annonceret i New Japan helt indtil slutningen af februar. Ja, men de har vel betalt ham. Han har sin sidste kamp inden Rumblen, og jeg tror Money Talks. Hvis foret er blevet fyldt med nok pengesedler, så tror jeg, at den går. Altså, hvis vi taler om nok penge, så kan vi jo tænke, at det måske er The Rock, der skal vinde dem, så de kan lege head of the table på vej op til Mania. Heller ikke nogen dårlige observation. Nu skal jeg ikke sidde og tage Kims gæt. Lad være, David. Det var ikke engang min. Det var faktisk igen bonusnervøen der havde sagt The Rock. Lad nu være med at tage Kims gæt. Altså, Kim, han bliver så stille, hvis det er. Altså, Kim skal også nå at have lov til at komme med sine betragtninger til Rumble. Kim, værsgo. Jamen, jeg kan starte med min surprise. Det bliver Ken Shamrock, fordi han har lige skrevet en legendekontrakt, og er egentlig stadigvæk i ret god form. Så jeg tror, han kunne være meget sjov at få ind. Så det er bare sådan. Ellers håber jeg ikke, der kommer alt for meget surprise-deltager, fordi jeg synes egentlig, det er rigeligt. Jeg havde 3. Jeg synes, der kunne vinde Rumble, og det var Cody, CM Punk, og så måske Drew Galloway. Men jeg håber ikke, CM Punk vinder, så jeg siger Cody. Men interessant. Så må jeg jo have lov til at sådan slutte af med mine guldkorn, jeg drysser lidt ud over. Jeg er enig med, at en ting i hvert fald, jeg tror også, CM Punk vinder. Altså, når CM Punk har gået rundt de sidste par uger og kæftet op om, at han skal vinde, han vinder Rumble, altså så vil det virkelig være at... Men har teste. Cody gjort det et helt år? Jo, men Cody, han snakker så meget. Han,
han er alligevel, hans nye entrance musik, det bliver ikke Kingdom. Det bliver Limahl med Never Ending Story. Der får lov til at køre i baggrunden, når det er. Den historie, den slutter aldrig. Fordi nu, med det, der er sket nu, tror jeg, kommer til at ændre rigtig meget på Codys rolle i den her del. Jeg tror, at CM Punk vinder den. CM Punk skal have et eller andet bælte, så de kan få ro på ham, så hans ego, det ikke krakelerer fuldstændigt. Og så tror jeg og håber, at vi ser to ting til Rumblen. Jeg kunne godt forestille mig, at en af de helt store overraskelser kunne være den gode Hulk Hogan. Han har jo sådan varmet lidt op til, at han har en sidste kamp tilbage i sig, påstår han. Og prøv lige at tænke på, at vi hører Real American igen. Altså, hvis der er nogen, der kan få publikum til at poppe på samme niveau som The Rock, så er det Hogan. At han så kan have lidt problemer med at komme ind til ringen, og det kan tage lang tid på grund af dårlige hofter. Problem at komme ud. Jeg er ikke sikker på, at han kommer ud uden at brække nakken. Men prøv at høre, de har et eller andet rampe. Det løser de. Var det ikke det der ord, hvor han var med på WrestleMania som kommentator, eller sådan, ikke kommentatorsporet, men han var med som sådan announcer til at få folk ind, hvor han fik en ekstrem lunken modtagelse? Jeg tror ikke nødvendigvis, folk er der mere. Jeg er sikker på, at hvis Hogan's musik starter til en Royal Rumble, så skal de nok eksplodere. Det vil være lidt skørt. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at se ham komme ind i ringen, må jeg nok indrømme. Nej, men nu skulle vi jo komme med et bud på en surprise, og der vil jeg sige Hogan. Det er en surprise. Det vil være en kæmpe surprise for mig i hvert fald, hvis det ser. Ja, hvis vi endelig skal tage surprise, så ikke, at LA Knight bliver pinnet og ikke vinder i Fatal 4-Way, men så kommer ind i Rumble, og så vinder den der. Ja, for det er jo set før, at en, der har tabt, og så kommer ind i Rumble for at vinde den. Han har også egentlig personligheden. Han har personligheden til ligesom bare at gøre det, ikke? Og men jeg er kold nok til at tage begge to. Det vil ikke være et dårligt sådan match i hans karakter. Nej, det kunne i hvert fald være en grund til virkelig at skyde raketten bag på ham, for så at pille bæltet af Gunther. Jeg har også en anden secret, det er nok ikke en, der får et kæmpe pop, men jeg tror for eksempel sådan en som Big E også godt kunne lave en entry. Ja, og være sådan lidt wow for folks side. Ja, det kunne være, det var ham, der greb Cody. Der er kørt der er kørt nogle rygter om, at han skulle dukke op. Men Cody ikke skadet. Jo, men derfor kan han godt holde det ind. Hvis Hogan kan komme, så kan Cody også. Ja, de kan have sådan en rampe op i ringen, du ved. Det kan være, at Titus O'Neil, han kommer for at lave sit moment en gang til. Titus O'Neil, du skal lige trække i snoren her. Det er skidt. Jeg kan ikke have ham. Det er jo Davids yndlingswrestler, vil jeg lige melde dig på. Det kan jeg høre på det hele. Det kan jeg høre på det hele. Ja, det kan vi godt fornemme. Der er noget der. Det må jo bare betyde, at vi sådan set, der er i hvert fald noget spændende i vente her. Der kan ske ufattelig mange ting, og vi har højst sandsynligt ramt et af det. Jeg håber også, det der vil kilde helt rigtigt på mig, det er også, som din Elias siger, The Rock vinder, ikke? Så vi kan få den head of the table. De behøver ikke det set op, men for at gøre det ekstra stort. Jeg kan bare ikke rigtig se, grunden til, hvor jeg ikke rigtig kan se The Rock i hvert fald vinde det, det var, at han lød ekstremt forpustet de sidste par gange, hans cardio, når han skulle trække vejret ind i ringen. Det lød ikke som om, at wrestlingformen var helt... Han kommer i hvert fald ind som nummer 30, hvis han kommer ind. Jeg skal have nummer 30. Ja. Men det er du fuldstændig rigtigt. Jeg tror også, at hvis han kommer ind, så kommer han ind som nummer 30. Må det ikke også, man kunne formode, at der kommer til at være noget kaos med Judgment Day i ringen? Jo, tak. Og R-Truth, han gør et eller andet. Altså, ja, han gør noget. Ja, med... jeg stopper med at se WWE, og R-Truth vil rundt og lave underlige ting. Så starter vi med at se WWE igen, og hvad laver R-Truth? Han løber rundt og laver dumme ting. Der er ikke særlig meget, der ændrer sig. Jo mere ting ændrer sig, jo mere forbliver det samme.
Jeg ved ikke, hvad det var, han var i gang med at ville putte penge i Money in the Bank-kuffert. Altså. Vildt skud i togen. Vi får Rhea ind i den mandlige Rumble. Ja. Det kunne være et hot take. Rhea som entry. Og R-Truth i den kvindelige, fordi han er gået forkert. Jeg kunne godt lige se den. Hvad siger du, Kim? Køber du den? Det er lige en storyline for Kim. Jeg synes jo bare, hvis Rhea kommer ind, så lad os sige, MJF og kommer ind, ikke? Så vil han jo bare igen, så tænker de, hvad fanden er han for en lille dværg, ikke, i forhold til en, ikke? Så det tror jeg bliver svært, ligesom at... Okay. Så tror jeg, hun er heller ikke. Nej. Hun er højere end han. Men altså, er det ikke bare at lukke den af her? Jeg synes, vi har fået nogle rigtig gode ting, nogle rigtig gode betragtninger, skarpe analyser for dig, David, gode vinkler, Martin, som altid, den kreative hjerne, den fornægter sig aldrig. Og Kim, der ved man sgu, hvad man får. Der får man Matador-mix. Den er altid sikker. Royal Rumble, det er faktisk catchers. Nej, for satan, Kim. Og ikke Matador-mix, jeg siger det bare lige. Er det fra Padborg, det der? Det er fra tysk. Ja, det er faktisk tysk, ja. Ja, altså Royal Rumble er jo vejen op til WrestleMania. Det vil sige, at de skal sælge noget her. Det skal være et stort marquee, de lægger op til. Så det, vi kan være helt sikre på, det er, at det, de booker her, det skal være noget, der kan bære billetsalget og pay-per-view-salget helt til tops. Så det vil blive kørt helt op til top. Og jeg tænker også, at det kan godt være, at han ikke er i bedste form, da han dukker op. Og han ikke har været det sidste stykke tid, han har også været oppe i årene The Rock, men vi kommer til at se The Rock til Mania i et eller andet omfang. Der er for mange penge på spil til, vi ikke gør. Og jeg tror altså også, at selvfølgelig kommer CM Punk til at spille en central rolle, men han er så stort et navn, har han virkelig brug for at vinde Rumblen, er mit spørgsmål. Og det tror jeg ikke, han har. Men vil han vinde? Problematikken er jo, at hvis du giver ham for meget for hurtigt, så tager hans ego over, og så imploderer han, ligesom han faktisk gjorde over i AEW, hvor det gik fuldstændig galt for ham. Han var jo helt slukket på de pressekonferencer, han sad på. Det var jo fuldstændig løbet af sporet for ham. Jeg tror også, de skal passe på med at give ham for meget med kontrol, og give ham for meget for hurtigt, fordi så tror jeg, at vi står med over for noget af det samme. Altså det, han cuttede i sin pipebomb dengang, det var det, han blev til over i AEW. Præcis det, han havde siddet og kritiseret. Og som en gammel fan af ham, der var jeg rigtig træt af at se på sådan noget. Samme. Men det synes jeg er en rigtig god måde at lukke den af på, og sige, jamen, tusind tak alle tre, fordi I var med, brugte jeres tid her, den næsten en times tid. Vi holder os skarpt under en time. Og så er der jo kun én ting at sige til alle jer lytter derude. Husk nu, wrestling skal ses live.